For første gang nogensinde, Jakob Nielsen vil gerne have noget fodbold, men det skal være rap. Det skal handle rap. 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 Rap er en Rasmus, der kommer ind for højre. Du skal handle om rap. Det er Pulitzer-prisen inden for musik til en rapper. I remember syrup sandwiches and crumb allowances, but not some nigga with some counterfeits, but now I'm counting this. Det var ham her. Vi hørte rapperen Kendrick Lamar, der nu kan kalde sig for Pulitzer-prisvinder. Han er den første musiker, der ikke laver klassisk eller jazzmusik, der løber af med den prestigefyldte pris. Pulitzer-prisen, det er en amerikansk journalistisk litteratur- og musikpris, der bliver uddelt hver år. Og den 30-årige rapper, han får prisen for albumet Damn. The prize is awarded to Damn by Kendrick Lamar. A virtuosic song collection unified by its vernacular authenticity and rhythmic dynamism that offers affecting vignettes capturing the complexity of modern African-American life. Ja, og der fandt vi vist ligesom ud af, hvor langt, jeg kan sige, langt hvor fjernt det var fra nogle af os i hvert fald, det her med rapmusik. Men lad os lige, nu har vi hørt lidt mere af Kendrick Lamars musik og nummeret Humble, som vi hørte her. Peter Trier, Ågaard. Nej, vi skal lige høre om, må vi ikke høre lidt mere? Skal vi høre lidt mere? Ja, vi skal. Okay, så hør lidt mere. Det er rap. If I quit your BM, I still rock Mercedes funk. If I quit this season, I still be the greatest funk. My left stroke just went viral. Ja, Peter Trier, jeg går og beklager, at det var mormor og morfar, der sad her. Det må man sige. Men du blogger om hiphop, ja. Og du har også selv rappet. Det er det særlige, hvad er det Kendrick Lamar kan, som gør ham til en så stor stjerne, han skal have selveste Pulitzerprisen? Jamen altså, indtil for 2 timer siden, der troede jeg, at Pulitzerprisen var sådan en journalistisk pris, man fik for sin verdensanskuelse og hvordan man ravsede samfundet. Og det passer jo helt perfekt på det, Kendrick Lamar gør, hvor han tager den afroamerikanske oplevelse og laver den om til rigtig, rigtig fed hiphopmusik med nogle fede og, som damen siger i klippet, ret komplekse rytmer. Så jeg synes uanfægtet, at det tilsyneladende har jeg nu lært også er en musikpris, så synes jeg, at han passer skide godt på den profil. Og man kan sige, at hiphop er ud over jazz vel en af de få amerikanske musikkreationer. Og den repræsenterer han til fulde, og jeg er rigtig stolt på min musiks vegne over, at Kendrick Lamar er den første, som ikke er jazzmusiker eller klassisk musiker, som laver musik, der er kompleks nok til, at man kan få den her ganske tilsyneladende særlige pris. Komiteen bag siger, at han fanger kompleksiteten i det afroamerikanske liv. Kan du ikke sætte lidt mere konkrete ord på de temaer, han tager op i sine tekster? Jo, for man skal forestille sig, at han er en som udgangspunkt super kompleks fyr, og han er fyldt med selvmodsigelser og paradokser selv. Han er en sindssygt god beskriver af verden. Han er voldsomt god med sin poesi. Rap står som bekendt for rhythm and poetry, og det mester han til fulde, både rytme- og poesiaspektet. Men han er også selv tidligere bandemedlem, og han kommer fra den her ghetto i Californien, Compton, California, som er kendt for at lave hardcore gangsterrap. Så der er de der 2 aspekter, som kæmper i ham, og han formår at videreformidle. Og det er lidt af det samme, som der er i den Black Lives Matter movement, som er så stor i USA for tiden, hvor man både kan se, at der er en voldsom aggression i den, men der er også noget retfærdighed, som er ved at ske fyldes. Og jeg tror, det er det, han på en måde er soundtracket til. Du har givet os et eksempel på en tekst, hvor Kendrick Lamars evner som rapper skinner frem, og vi kan måske lige få dem op her. Jeg skal nok lade være med at bede Janni om. Nej, det kan jeg godt. Jeg kan i hvert fald læse det højt. Okay. I know the walls, they can listen. I wish they could talk back. The hurt becomes repetition. The love almost loves that. Sick venom in men and women overcome with pride. A perfect world is never perfect, only filled with lies. Raise barriers, make inferior of you and I. Ja, det var fornemt. Hvad er der godt med de her linjer? Jamen, jeg synes, det fede ved dem er, at de beskriver en vanvittig hård verden, man lever i, men på en meget fin og feminin og poetisk måde. A perfect world is never perfect, only filled with lies. Hvis man siger, at alting er perfekt, så er det en løgn. Man bliver nødt til at vise noget af sandheden og det uperfekte for at kunne lave kunst. Og det er jo så noget af det, unge Kendrick Lamar gør. Du får lige et spørgsmål fra vores kulturelle type herinde. Ja. Teaterdirektøren. Den anden Ågaard. Ja, nemlig. Ja. Vi er den Peter.
Som det også blev sagt, så er Pulitzerprisen jo en meget, hvad skal man sige, traditionsbunden og klassisk, og måske der er det konservativt pris. Er det her så ikke måske, hvad skal man sige, det endelige blå stempel af rapmusikken? Altså det er virkelig, nu er man blevet anerkendt som en del af det establishment. Jo, det tænker jeg, og det er jo det, vi håber hver eneste gang, at man siger, nu er rappen ankommet, nu har vi fået en Oscar, nu er rappen ankommet, nu er den gået triple platin. Men hver eneste gang, så er der jo nogen, som når det skal sige rap eller rap, begynder at fnise af det alligevel. Så vi kan tilsyneladende ikke vinde, men vi prøver så godt, vi kan, og jeg synes da helt klart, der er en blåstempling i det. For efterhånden 20 år siden, eller 30 år siden, tror jeg det er, 88, der sagde Chuck D fra Public Enemy, at rap er de sorte CNN, at hvis man gerne vil vide noget om, hvordan verden i virkeligheden ser ud i afroamerikansk perspektiv, så skal man lytte til rapmusikken. Og det tror jeg, at der er så tilpas mange, der har fået øjnene op for, at det også giver mening at give Pulitzerprisen, som jo er det her pris med et journalistisk afsat til et rapprojekt. Men vi grinede ikke af rappen, vi grinede af mig, fordi jeg var så taberagtig. Jamen, det gør jeg også, det ordentligt. Jeg grinede også. Det er godt, hvis min datter så det, ville hun bare krympe sig fuldstændig. Hvis folk kan skrive en rap om den oplevelse, du havde der. Annie, lige til sidst. Men altså, Kendrick Lamar, altså, man forestiller sig ved næppe, at han sådan kommer kørende hjem til Compton, og så bliver han hyldet, fordi han nu har fået sådan en etableret pris. Er der ikke også noget i det, som på en eller anden måde, den der anerkendelse, er det overhovedet et behov, man har for at blive anerkendt af noget så fint som Pulitzer, når man egentlig, egentlig gerne skulle være så lidt i modfase til det etablerede? Jamen, jeg tror, Kendrick Lamar, som sagt, er så paradoksal, at han vil både gerne være anerkendt af striberne på stripklubben og af journalisterne på stripklubben, eller hvor de nu er. Det kender vi alle sammen. Vi er der hele tiden. Og der er ligesom en enorm kunst i hans musik, og de snakker om den der kompleksitet, hvor at hvis du hører albummet fra start til slut, handler den så om det her levede liv, og man er i skærsilden. Og han har så valgt at genudgive det, hvor tracklisten er vendt om, så man starter med det sidste nummer og slutter ved det første, hvor det er jo næsten ligesom sådan et klassisk Sophus Clausen-digt, at det kan læses forfra og bagfra og få dobbelt betydning og flere nye lag i sig. Så jeg tror da, han er stolt af at blive anerkendt som kunstner. Sådan, at ligesom Yahya Hassan vel også bliver glad, når han får en pris, og formentlig også glad, når han får en masse penge. Peter Trier Aagaard blev ved med at skrive rap. Du får nok ikke vores journalistiske pris, fordi den bliver kun givet til journalister, jamen. Men... Tillykke med dit store ikon, der har fået den her flot pris i dag. Og tak, fordi du ville være med her i News & Co. Det var en fornøjelse. Manglede bare. Tak for hans vegne. Tak skal du have. Og så hedder han jo også PTA. Han hedder PTA, ja, gør han. Som rapper. Hvad siger I? Er det rappen, der bliver etableret, eller er det...